23. maj har Herlufsholm Kostskole 450 års jubilæum. Det samme har relationen mellem Krenkerup Gods og skolen. Første B har lavet 6 små film, der viser i hvor høj grad de to historiske steder hænger sammen. Man skulle måske ikke tro det, men her brygges fantastiske rejseoplevelser for eleverne på Herlufsholm Kostskole. Jeg håber, at flere elever kan komme ud og rejse, og at skolen kan planlægge nogle flere rejser. De penge, der bliver indbragt her, de vil kunne gå langt. Krenkerup Gods og Herlufsholm Kostskole indledte sidste år et samarbejde om at skabe Herlufsholms jubilæumsøl, Gøgeøllen. Og samarbejdet kom Krenkerup til gode. Produktet er blevet godt, og jeg synes, etiketten er blevet så smuk. Men eleverne på Danmarks ældste kostskole får også noget ud af det. På et salg på 70 øl eller et eller andet, der er der til sådan en tur her i Europa, til at man kan støtte sådan en tur. Gøgeøllen kan skabe rejser, fordi at den 17. generation på Krenkerup Gods og ejer af Krenkerup Bryggeri, Patrick Revenlov Grindling, har besluttet, at overskud for jubilæumsøllen skal gå til elevernes rejsefond på Herlufsholm. Vi besluttede os for at lade overskuddet af salget af øllet gå til rejsefonden på Herlufsholm. Og det gjorde vi, fordi vi mener, at det giver en mulighed for, at folk, unge, kan komme ud og se verden lidt. For som alle ved, kan det at rejse være utrolig givende. Men det kan også være en dyr affære. Og derfor blev elevernes rejsefond på Herlufsholm oprettet tilbage i 2009. Jeg tror ikke, jeg kunne have gået på så mange rejser uden rejsefonden. Fonden gør det muligt for eleverne at søge økonomisk støtte til rejserne. En, som virkelig har set rejsefondens betydning, er Anne Hansen, som i 6 år har været med til at sende eleverne på udveksling til konferencer og til velgørenhedsprojekter. Verden er åben for dem, og alle muligheder hjemme, og man kan drømme større drømme, og at de er kompetente til at kunne modsvare de udfordringer, de måtte møde ude i verden. Og hvis man spørger alle parter, så er de enige. Overskud for salget af Gøgeøllen lander det helt rigtige sted. Vi håber selvfølgelig, at eleverne får en mulighed for at komme ud og se verden ved hjælp af de her penge fra rejsefonden. Og at de på den måde opdager, at der er lidt noget mere og noget andet end kun Herlufsholm. Mange eleverne kan vi se, når de kommer hjem, at de er vokset, at de har fået en større forståelse for deres egen kompetence, og hvad de kan lave, og hvad deres mål overhovedet kan være. Og selvom rejserne stadigvæk koster en sjat, kan de kun anbefales. Det er en super god mulighed at tage afsted på de her rejser, og skolen arrangerer så mange af dem, så man kan altid finde noget, der interesserer en. Så her på Krenkerup Gods er der brygget en øl, som kan gøre, at eleverne på Danmarks ældste kostskole kan komme ud og leve livet til det ypperste. For som H.C. Andersen så fint sagde for mange år siden, at rejse er at leve.